Okay, så det er mig, der taler, og så skal kigger ind. Velkommen til Chilismagning. Så Erik, hvis du får lov at vælge din først, så begynder jeg lige at skære dem herovre i. Har du døbt den? Altså, det er godt. Jo, måske jeg ikke lige med det. Nu skal jeg lige med. Vi skal have en tredjedel af de der to, og så skal vi have en hel af de andre. Ja. Okay. I 3. Okay, ja. Så har vi de her i reserve, og så har vi sådan 3... Det er altså simpelthen den gængse pebermix I ude i. Ja, det er det faktisk nu. Og hvordan klarer kan hvem savler mest? Han skal spise den her. Og vi har 2 teknikere på holdet i dag. Mathias Hornstrup, The Blyfis og Peder Slot Ølgaard. Slotty. Peder Slotty. Det er også lige røde på en gang. På en gang? Ja. Det bliver en god sandwich. Skål, venner. Skål. Er der andre vedmål, vi skal have her inden lukketid? Jeg tror bare, vi skal lukke ned. Hvem tager julehatten af først? Ja. 3, 2. Dejlig frugt. Kunne I sige lidt bedre om, hvordan det smager? Den er varm. Den er utrolig frisk. Kan du... Hvordan sådan... Hvordan frisk? Det brænder sig i. Hele munden og næsen. Glædelig jul! Jeg håber, du får en god aften. Jeg er tilbage igen. Var det vildt?
Ej, det kommer igen. Det er det værste, jeg nogensinde har gjort i mit liv. Fuck kæft, det er vildt, mand. Hvordan stopper det? Hey. Altså, når man tykker det, så er der først, som de siger, kanon frisk, meget frugt, eller grøntsag. Det smager nærmest sådan lidt jordmynde. Og så ryster det bare en af. Og så dør man bare lige så langsomt. Ja, det gik ret hurtigt. Kæft, de er seje. Hvem? Det er mine, der er med i Chili Claus. De klarer det okay, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Undtagen en buber selvfølgelig. Men... Ja, der er ikke mere mælk nu. Nu begynder jeg at snotte ud af næsen. Det skal jeg nu gøre. Hvad er det nu? Åh, fuck. Det kan ikke være, jeg skal gøre. Så kigger du på klokken. Hvad er klokken? Vil du finde på at gøre det igen? Nej. Ikke lige. Kom nu. I husker at tykke den ordentligt, gør I ikke? Hvad tænker I på lige nu? Lige nu tænker jeg... Det snede ind i min mund. Det kunne jeg godt tænke mig. En skede ind i din mund. Snede i min mund. Altså ens tunge, det er vildt som om der er et bål inde i den. Og spejderne, de står og danser og jeg ved ikke hvad. Hvad kunne jeg? Bare brænder i hovedet. Ej, det er fordi du har kørt tit over den her side. Nej. Mine læber er... Ej, mine læber de er også påvirket. Ja. Jeg mister min tunge. Den er helt færdig. Og ganen. Ja, det er min gane, ja. Min gane er fuldstændig fuck. Nej, det er meget, det her. Jeg tror, hun måske stikke en gilder ind i vores kæft, inden vi kunne mærke det. Jeg skal have det lidt lavere, når vinduet er lige åbent. Hvor satan da. Så er det TV-holdet. De skal Nå, de skal lige have den der. Der er lige en grøn chili der. Skal de spille den før? Nej, den var ikke billig. Det er baby chilien. Jo, det gør jeg ikke sgu. Det er en baby chili. Jo. Det kan Jeg jeg gør det kun, hvis han gør det. Nej, Ja, det kan jeg ikke. Jeg gør det kun, hvis han gør det. Det er ikke god, så sagde jeg, man er nødt til at stoppe noget her på dig, men jeg gør det, hvis du ikke spiser det. Jeg kan ikke. Altså, jeg skal nok spise den. Ja. Skål. Så. Og den sidste. Skal du ind med den sidste? Det skal være nu inden det... Det er klart flot, dreng. Ja. Jeg skal nok egentlig okay. Vil jeg have en, der er lidt stærkere? Den er stærk, mand. Den er slet ikke så stærk som jeres. Og jeg tror ikke, altså, det er okay. Kæft, det var stærkt, jeg har spist, mand. Der er jo en halv af dem her. Og det er jo kun babyerne. Ja, Jeg synes, du burde. skulle vi ikke have det der? Jeg synes, du skulle. Jeg skal lige have det. Ja, hvis du tager en halvdel af den der, så tager jeg også halvdelen. Nej, det falder du ikke til. Det er ikke noget for dig, Peder. Det der mælk der. Så. Hvad er det her, den stærke? Ej, du kan ikke det her. Nej, det kan jeg ikke. Det er jo næsten det samme. Kan du ikke tage lidt mere? Vælg den ud.
det er godt. Det er godt, drenge. Ej, det var den. Ej, det kan jeg godt huske. Men den er frisk, er den ikke? Der kommer 2 ud nu. Ej, Horn, du bliver næsten nødt til at hente. Den er god. Den er faktisk ikke så stærk. Gulen er altså vild, drenge. Og det, ja. Ja, men den er god. Den er faktisk rigtig god. Ja, det er godt. Jeg tror ikke, du kan noget, der ikke noget. Men jeg tror ikke, det er godt at drikke. Altså, ved du hvad, så Jeg får skal du... ikke have så meget. Ej, jo, du får lige. Må jeg smage det? Jeg kan godt smærke, at den er stærkere. Lad ved med at pine dig selv. Skal jeg tage bare? Men det var ikke engang det stærke, han så. Det var mediumen. Det her, det er den lille stærke. Ja, skal du lige have det sidste trappetrin også? Åh, shit, mand. Nej, fint nok, det her. Så kan hun tage den lille grønne. Nej. Den er rigtig stærk, den der. Det er den allerstærkeste, der findes. Top den. Gør det nu. Du er i gang. Du er en mand. Du kan ikke smage noget alligevel. Åh, det er sygt, det der. Det er fandme vildt, det der. Ja, det var noget helt andet. Ja, det er god. Du får også de der røde. Du kører sjovt. Nu kom toget. Nu kom vi ind til toget. Ja. Hvor man græder ligesom om, man har skåret løg. Ja. Ja, den laver et eller andet med stemmen der. Og den er helt... Den har også en helt anden smag. Smag. Manden, han fører. Jordbær var også hårdt i gamle dage. Kan du ikke prøve at sætte nogle ord på det, du oplever? Har du oplevet noget før i livet, som har føltes lige sådan? Jeg tænker bare... Men rustur. Nej, hvad hedder det? Rikstur. Rikstur. Hvorfor? Du er irriteret. Det mynde. Der er ikke mere mælk. Haver og vinduet er lige åbent.